Hvordan synes du, det har været ude i dag? Eller har været ude i dag? Det har været rigtig svært, men samtidig så har vi lært utrolig meget. Og jeg tror, de ting, man lærer som day game, det er helt grundlaget for club game også. Og det gør det bare mere, hvad skal man sige, troværdigt, når man går hen og snakker med dem på åben gade. Og jeg prøver til dem. Jeg har noget stranddate med to rigtig, rigtig søde piger fra Norge. Som de rejser først næste fredag, så der skal jeg nu sætte noget op med kammeraterne. Og så fik jeg noget Facebook på to søde piger fra Svendborg, som vil til Bornholm. Og jeg kunne også komme til Svendborg og møde deres kammerater, og generelt så bare få rykket af. Kom lige og gennem Wing. Eller ja, hvis jeg gjorde det på en af de andre, så pigerne de lyste lige pludselig op, fordi de havde social proof. Og det gjorde det bare meget nemmere. Det er lige to sekunder, man lige går ind. Hvordan synes du, din selvsikkerhed er nu? Og er du blevet rustet bedre til at gå ud en anden gang, og til når du kommer hjem og i morgen og så videre? 100%. Og det danner bare et grundlag for, at man kan møde mange mennesker, skabe et stort netværk. Og det har været en super fed tur, altså, hvor man har haft en masse teorier, som har været ude og prøve det hele i praksis også. Og det har været super fedt, at man først får teorien, men så også ude og prøve det hele i praksis. Og så får hjælp af guiderne til at fortælle, hvad der er rigtigt. Selv sikkert, at man føler ligesom, at man kan gå ud og spørge flere. Altså, nu ligger der bare et stort arbejde foran en, at man skal virkelig gå ud og kæmpe for, at det her bliver ved. Men man føler, at man er kommet. Det har bare været, at man for det første, at man har turde ud og snakke med nogen, og man har kysset piger og så bare fået numre. Altså i ædru-tilstand, at altså, man har gået i byen ædru, i stedet for at drikke sig bange. Med 5-6 numre og et kys, og ellers bare en masse fede samtaler og lært en masse. Hjemmefra, og jeg havde nogle små erfaringer med det her tidligere, men vi skulle ud og møde en masse mennesker, både mænd og kvinder og forskellige ting, og jeg var meget sådan, jeg kunne ikke rigtig komme derover i starten, og jeg havde den her indre stemme, at jeg skulle være med at gå derover, og hvad gør jeg nu, og jeg har da ikke det smarteste at sige. Så har vi været inde på en café og fået en masse information, hvor vi gjorde det i praksis, og lige præcis, hvad vi skulle sige, hvad vi skulle gøre, udstråling, og så vi så ud og gøre det. Både en 5-6 nummer, ja. Telefonnummer, og så har jeg fået, hvor vi sådan kysset på kinderne og sådan ting der, ja. Forskelligt, og det var fra at gå og snakke i, ja, måske 2 minutter til at komme så langt videre, for det er virkelig nogle teknikker, som... Hvad med at kunne gøre det her før, altså før bootcampen, før kurset? Nej, ikke sådan rigtigt. Jeg har prøvet nogle gange, men så er jeg blevet afvist, og det er jeg blevet sur over, men så har vi så fået en anden indstilling til. Ja. Det er det, man bliver afvist, hvis du gør det. Ja. Selvfølgelig kommer i start, men senere hen også kunne mærke i dag, fantastisk. Jo mere afslappet og passioneret du bliver omkring det, jo bedre går det dagen. Har det været det værd for dig? Ja, helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Jeg har taget fra en lille by, der hedder Høng af, ja. Og så ind til, som at tage et andet semitransport, og ja, jeg er sur. Er du bare derhjemme, så kommer du ikke ud. Ja. Står du her og har en coach i baggrunden, og får et skub og siger, sådan gør du, og nu gør du det. Så, ja. Så gør du det også. Fantastisk. Så kan du mærke forskellen bagefter, og du har det fedt bagefter. Du får lige en sms, eller jeg ringer dem op, så bygger et større netværk, som det her går ud på, med mere sociale og flere sociale kontakter. Jeg vil sige, i starten, der er min coach Adam. Ja. Han sagde imod til nogen, som jeg ikke var interesseret i, men senere begyndte jeg selv at vælge. Ja. Der var ligesom kommet state på det, og jeg tog det, men jeg synes var aller køn, som jeg giver mig. Aller mest udfordring. Jeg kom derover, og jeg fik nummer på de allerkønste, jeg overhovedet kunne finde nede på Strøget i København. Så det var virkelig toppen af poppen, jeg kom over til. Og ikke bare nogen.